Nu vil jeg gerne fortælle lidt om korskolens korprøver for 2. og 3. klasse. Der er man blevet bedre til de sociale ting, og derfor selve afhentningen af børnene foregår meget mere enkel end i 0. og 1. Børnene ved godt, at de skal til kor. Det har man snakket om derhjemme. Man er blevet bedre til at huske sådan noget selv. Stadigvæk så er lærerne gode til lige at minde børnene om kor, og pædagogerne har det jo også stående på deres tavle, der er kor i dag. Så selve afhentningen af børnene foregår meget nemmere. Nu, de er der faktisk tit lang tid inden, fordi det er så hyggeligt og dejligt at skulle til kor, og så sidder de i en lille gruppe udenfor og venter, og det plejer altid at være super dejligt. Så har vi vores overgangsritual fra at komme fra gangen og ind i rummet, og det er den gyldne port. Så går vi igennem den gyldne port ind til vores rige. Og så går børnene igennem den gyldne port, så lægger vi dagen bag os og er i det musikalske rum sammen. Vi starter med at have nogle velkomstsange, velkomstleje. Og efter det, så lærer vi nogle nye sange. Og nu er det jo ikke længere kun enstemmighed, vi arbejder med. Vi arbejder med tostemmighed og trestemmighed. Og vi arbejder med solfa og teori og music mind games, som der er på et højere niveau, end det var i 0. og 1. klasse. Vi er også begyndt at lære sange på engelsk, og måske også på andre sprog, så vi hele tiden sætter barren højere og højere, jo ældre børnene bliver i korskolen. Vi arbejder med klang, og vi arbejder med stemmens omfang, så det hele bliver ligesom på et lidt højere niveau. Efter det kendte stof, og efter vi arbejder med teori, så kunne det typisk være, at vi prøver at fremføre en sang, at vi nærmest optræder med den for os selv, en tostemmig og en trestemmig sang, til den del af korprøven, som der er det kendte stof. Det er ikke længere nok kun at synge det, nu skal det også synges smukt og med den rigtige dynamik og med den rigtige udtale, længde af ordene, forståelse af, at hvor er der en punkteret rytme, hvor er der en lige rytme, hvad taktart har vi, hvad tonart har vi. Det hele bliver sådan lige lidt mere udspecificeret. Og så synger vi vores farvelsange, og så siger vi tusind tak for i dag, og vi ses i næste uge. Angående repertoire i korskolen, så blander vi rytmisk og klassisk i en stor pærevælling. Det, som vi bruger som måling på, hvad vi vælger til vores børn, det er kvalitet. Kvaliteten af teksten, kvaliteten af melodien. Er det noget, der er alderssvarende? Det er sådan noget, der er meget vigtigt for mig, at man ikke synger for tidligt om den store kærlighed og den lidenskab i 0. klasse, men at man måske gemmer det til, når man bliver teenager. Og det gør vi meget ud af.